Dans, lille barn på moders skød. En dejlig dag er oprunden. I dag blev vor kære frelser født, og paradisvejen fundet. Sådan synger vi den her salme, sådan fuldstændig enkelt. Barnlig glæde, at det lille barn, der lige har lært at stå, og hele tiden vil hoppe. Og selvfølgelig også glæden for børnene ved jul, når julelysene er tændt og gaver, og alt det, som vi forbinder med jul. Men man kan næsten blive helt nervøs og tænke, må man godt have lov bare at være så glad ved julen, når vi nu også ved, at der er mange ting at være ked af og bange for, og også rigtig mange børn, som ikke ser, har julelys i øjnene lige nu, men sidder rundt omkring i lejre i verden og har fuldstændig andre vilkår end dem, som vi overgår at tænke på i julen, men som vi skal tænke på i julen. Fordi det Ingemann siger er jo, glæd dig, fordi der er en glæde, der kommer en glæde, fordi i dag blev vor kære frelser født og paradisvejen fundet. Paradisvejen. Det er på en måde jo både en vej, som er et paradis, og en vej til paradis. Hvordan det så hænger sammen med også alle de børn, som har det svært, er jo, at julen betyder, at Gud gør sig til et med det barn. På moderskød eller uden moder. De mindste barn, det mest svage menneske, gør Gud sig til et med. Og derfor er der et håb. Og derfor har vi nogen at følges med på vejen. Også når det er svært. Og så er det det med paradiset. Håbet om, at det er helt banalt, det ender godt. Og at uden for tiden, når alt håb er slut, når vi ingenting kan mere, at så er det ligesom en julefest, hvor barnet danser på moders skød. Det er jo Ingemann, der skriver det, og han skriver så enkelt. Han skriver også, i østen stiger solen op. På en måde helt enkelt og utrolig dybsindigt, så man kan blive ved med at synge det. Grenen fra livets træ står skøn med lys som fugle på kviste. Det er jo både livets træ, og det er juletræet, og det er håbet om, at Himmeris fugle synger. Også for dem, som ikke har grund til at danse på moders skød.